forklare måske. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg min far med, og vi skal lave en Never Have I Ever. Og undskyld, hvis det kommer til at høre sådan nogle høje lyde. Det er fordi min mor, hun sidder over i køkkenet og syr. Ja. Okay, lad os bare komme i gang. Jeg har aldrig brækket noget på min krop før. Eller har I nogensinde prøvet at brække noget før? Aldrig. Så var det klar historien. Jeg har. Det var klar historien. Ja. Den finger der, den er jo ikke helt lige. Det var fordi, da jeg var 10 år gammel, ligesom Marius er nu. Så var der en, der tog min finger. Jeg kom op og skændes med ham, og så brækkede han min finger ned, så den sad der. Ja. Så derfor er det der, det er brusk. Så den har været brækket. Okay, så kan du finde på et spørgsmål. Har du nogensinde prøvet at forstue noget? Så skal du også vise dit skilt op, om du har eller aldrig. Det har vi nok alle sammen prøvet, men hvad er det for en historie, du kan huske, hvor du har forstuet noget? Det var, jeg tror i hvert fald, jeg forstod det. Det var, da jeg prøvede at hoppe op på et legehus på taget. Og så landte jeg på min fod, så den var helt bøjet. Og så sad jeg også sådan på den, og det gjorde ret ondt, så der forstod jeg den lidt. Nej. Kan du forklare din historie? Altså hvis du har. Jamen, jeg har forstuet masser af ting. Bare nævn en eller anden. Jamen, jeg har også forstuet min fod på et tidspunkt, og det var, jeg brækkede om på den simpelthen. Jeg tror, jeg var ude at løbe, eller spille bold, eller et eller andet. Og så kom jeg til at række rundt lige en gang, og så hævede den også og blev helt mærkelig. Ja. Men den var ikke brækket. Hun forstuet. Okay, nu finder jeg på et. Jeg har aldrig nogensinde tisset i bukserne af grin. Man skal også lidt kunne se det. Kom lidt. Kan du hoppe lidt længere ind? Har jeg nogensinde tisset? Det er fordi, vi optager, mens jeg spiser frokost. Ja. Har I nogensinde prøvet at tisse i bukserne af grin? Ja. Det var et godt spørgsmål. Så kan du bare sige aldrig, hvis du ikke har. Ja, det tror jeg sgu ikke, jeg har. Jeg har været tæt på, men jeg tror aldrig, jeg har gjort det. Jeg kan huske en gang, at jeg var ikke spor gammel. Jeg tror, jeg var 5-6 år. Så legede jeg kildeleg med min mor. Og så lige pludselig, så fordi jeg der dengang, så tissede jeg altid i buksen, da jeg grinede for meget. Og så lige pludselig, så kom der lige en lille våd tår, så jeg tissede i bukserne. Så kan du... Det er rigtigt. Jeg kan godt huske det. Ja. Nå. Så blev min underbukser helt våde. Nå. Tag din tur. Har du nogensinde styrtet på din cykel, mens du kørte? Også sådan lidt stærkt og faldt og stod der? Ja. Ja. Det var en dag, jeg skulle over til tog hos hans far i hans gamle hus. Altså, Gaming Busselt. Cyklede, og det var snevejr. Og så fordi min cykel, den gled dengang, da jeg bremsede hårdt, og jeg svømmede rigtig hurtigt. Nej, jeg cyklede rigtig hurtigt. Og så bremsede jeg, og så gik den helt ud af kontrol, og så falder jeg forover. Ja. Og glider ned på sneen. Ja. Kan du forklare? Ja, jeg kan huske, da jeg var lille. Kørte rigtig stærkt ned omkring en sø. Og så af en eller anden grund, så kom der en gren ind i hjulet. Der er rimelig meget fart på. Og når der kommer en rimelig tyk gren ind i hjulet, så stopper cyklen ret hurtigt. Og det vil sige, at cyklen stoppede, men jeg fortsatte ud over styret. Det kan man godt, hvis man kører ret hurtigt. Det kan jeg huske, der blev jeg pænt forskrækket og slog mig også, men
Ikke alvorligt. Det var ret vildt. Okay. Har I nogensinde prøvet at sådan, få flækket noget på jer, så det revnede, så man kunne se kødet eller sådan noget, sådan at det revner, så man kunne se kødet indvendigt? Ja, Vi har det samme sted. vi har det samme sted. Du kan prøve at fortælle dig, Marcus, hvad der sker. Hvis I kan se det, så har jeg et lille ar heroppe, fordi det kan godt være, at I ikke kan se det så meget mere, fordi jeg kan se det, fordi de har gjort det rigtig flot. Det var for noget tid siden, der var jeg kun 9. Så var jeg i skole, dagen var lige sluttet, så legede jeg inde i vores klasselokale, og så svinger jeg mig frem og tilbage på bordet, og så dunker jeg mit øre ned i kanten af bordet og lidt af mit hoved, så mit øre det flækker, og så får jeg en stor bule og et blåt mærke her, og det gjorde ret ondt. Ja, og du skulle syes, ikke også? Ja. Og det gjorde også ret ondt. Ja. Og det var lige op. Og far, kan du vise, hvor du blev? Jeg kan faktisk ikke huske det, og det kan man heller ikke Det se, der. tror jeg. Ja, det kan godt være, det er der. På det lille stykke af øret der. Jeg spillede rundt om bordet i bordtennis, hvor man løber rundt der og skal slå efter tur. Og så lige da jeg var ude på siden af bordtennisbordet, så glider jeg, fordi der var vådt på gulvet, og ryger ned, og så rammer jeg den, der holder bordtennisnettet, den rammer lige der på mit øre, så flækker den det lige ned der, så det brækker af her. Får en revne. Det blev pænt meget. Og så måtte vi jo også afsted på skadestuen. Men jeg skulle ikke syges, jeg skulle kun limes. Fordi hans var ikke lige så stort som mit. Nej. Okay, hvad? Kan du finde på et spørgsmål? Ja, så lad os tage sidste spørgsmål, Ja. Marius. Ja. Har du nogensinde prøvet at få en bold i kuglerne? Det var, da jeg var henne i skolen, der var jeg nede på boldbanen og spillede Cuba med nogle af mine andre venner. Så var jeg målmand. Så prøver jeg at redde bolden, og den kommer sådan her ned ved min mave. Men så når jeg sådan ikke at redde den, fordi jeg så ikke sådan lige helt, hvor den kom ind, og så rammer den mig lige i dokkerne. Ja, Det var ret det er ikke så godt. Nej, jeg prøvede det også. Jeg prøvede det flere gange. Jeg var også målmand. Og jeg har en rigtig god en. Kan jeg ikke lave den sidste? Nå, det kan du godt. Og det til alle, der ikke måtte have prøvet det. Det gør rimelig røven. Okay. Har I nogensinde prøvet at falde i vandet med tøj på? Det har jeg. Ja. Det var, da jeg var sammen med Karl, en af mine venner, fra Karl og far, sammen med ham og hans mor. Så var vi over på stranden, så gik jeg ud på nogle sten, og så var nogle af dem ret glatte. Og så kommer jeg til at falde forover, så jeg falder i vandet. Og så falder jeg i vandet, og så løber jeg helt gennemblødt. Og det er ikke sjovt. Nej, Kan du komme på noget? det var ikke så godt. Jamen, jeg tror også, at vi gik. Havde lagt sådan en pind over et vandløb, hvor vi så skulle balancere over. Og det gik heller ikke så godt. Der røg jeg også i. Fik rimelig våde bukser. Så, men det var meget god. Nå, Tusind tak fordi I gad se med. Jeg håber I giver like videoen og abonnerer til min kanal. Og så kan I også abonnere de to jeg har nævnt i videoen. Karl og far og Gaming Boozled. Ja, det var alt for den her video.